Og du er gravid? Ja. Jeg er mega bange. Jeg ved ikke, om vi kan finde ud af det. Jeg vil jo gerne være der. Jeg vil gerne hjælpe til at vise, at jeg kan være en god far. I er ikke kærester. Ikke rigtige forældre. Hvad er rigtige forældre? Altså, vi er jo vant til at være der for hinanden. Vi er vant til at støtte hinanden. Og sådan. Det skal vi bare blive ved med. Ja. For alt det, du ventede, var meget mere spændende end det. Jeg vil ikke knalde, fordi jeg er gravid. Du sidder og rager på din tidsmand, hvis du kigger på min søn. Nå, nej, nej, nej. Jeg er stadig nice, og jeg er stadig fuldstændig den samme, som jeg var, inden jeg blev gravid. Og vi går. Og du er okay, når mig og Jesper blev kærester nu? Ja. Jeg har virkelig brug for, at du giver plads til mig og Jesper. Julie, jeg skal ikke vælge. Jo, det kan du simpelthen ikke bede mig om. Good luck i hvert fald.